Polly kigger op til dig, I ser et stort rumskib. Har du først lagt mærke til det nu? Nej. Det er sådan her. Husk, der er bosse her, eller Ioguards. Okay, så selvfølgelig er det sådan... Okay, ja, så du siger, der er sådan nogle zombier eller sådan noget, ja. Nej, der er Ioguards. Kan I ikke huske dem? Nå jo, når de der robotter der, eller hvad? Ja, lige præcis. Okay. Jeg er blevet opdaget af sådan gems. Vent lige. Okay, den er ikke her. Jeg har ikke noget våben. Jeg har ikke våben. Jeg har en pump. Search. Åh, Philip! Ja, jeg kan... De der kister, det ved jeg godt, det ved jeg godt. Jeg har fået en lille sniper. Jamen, jeg har en blå, det er fint nok. Er der nogen, der har shotgun-skud? Philip, tag den. Jeg har ikke nogen shotgun-skud. Jamen, jeg har ikke plads til den, jeg vil ikke have den. Anders kan tage den. Ja. Der er nogen indenfor, der er nogen indenfor. Philip, vil du gerne have en sniper, eller hvad? Jeg har en sniper, oh my god. Anders, vil du gerne have en sniper? Ja. Vi har fået dem der to gange i streg nu. Boys, kom. Kom så. Nu kan alle folk se den. I hele landet. Eller i hele billedet. Kom så. Vi skal hurtigt den lakket. Dem der ikke skal slå, I skal træde væk. Anders, du kan se hvem der skal slå, hvis der kommer sådan en linje hen til dig. Kan du se den der stråle? Ja. Så er det jeres tur, så skal jeg træde væk. Fordi så skal man ikke stå i vejen. Sådan der. Hvis du skal ramme under, så crouch i stedet for, det er nemmere. Ja, der er snot. Der er nogen, der flyver. Ah! 85. Fuck, den er bare prey on den der. Hvor? Skal jeg skyde nu, eller hvad? Kom! Nej! Kom. Jeg ramte min egen busk! Jeg sad inde i en busk! Så skød jeg min egen busk, jeg stod i! Anders, du har ikke nogen AR, eller hvad? Jo, jeg har. Nå, du har bare sådan to sniper, eller hvad? Ja. Jeg er Russia. I'm from Russia. Jeg er Russia. Der er en, der er død herovre. Ja, der kommer en til dig, en til her. Der er to til her. De der. Knocked. Den ene er knocked. Der er en derinde. Philip. Gør det. Død. Philip, du ved godt, du er bare evig skud, altså. Jeg bygger. Ellers skal vi rush. Vi skal ikke rush. Åh, jeg blev lige sniped sådan. Der er en, der er skadet 85. Jeg healer lige. Jeg er lige blevet sniped. Jeg bygger bag os. Bygger bag os. Wow. Slut min anden rampe. Der er noget. Så er der. Nej, jeg ramte 85 Philip. Blå. Nej. Wow. Okay, de kommer. Jeg går ind før. Nej, oh god, de er her nu. Giv mig mamma. Kommer. Yeah! Jeg fik ham, man! Holy shit! Let's go, the first victory!
Let's go. Det var på første dag, men. Oh my god, det der. Åh ja, første dag.